jeg her til French Match As kontingent 1, der har et tysk springindeks på 158 med en sikkerhed på 98%. Og katalog nummer 12 kommer ud af en parelinje. Mor, det er så hun fandt lige op over. Hun har også en sur terrarie. Prøv lige at se det der. Det er ikke helt vildt. Seriøse. Ser er mor til 2 år hængste, og hun er også mor til Nina, der er til Benedikte. Og vi vil opleve, at hun også er mormor til kategori 63. Så denne hoppestart er altså repræsenteret til en høring med både en springning og en ressource. French Match As er registreret på Stutteri i Varmtoft. Det er første med. Det er lige der, du får et godt billede. Det er derhjemme. Det er ikke bare lukket sammen et sted. Jeg vil lige gå, så mange mennesker, så